Hvad er de største udfordringer ved at bruge den her type af præcisionsteknologier? Det er nok stabiliteten og driftssikkerheden. Og den er der selvfølgelig blevet bedre de sidste 8-10 år, og vi ser frem til, at det bliver endnu bedre. Hvad skal det til for, at flere landmænd begynder at bruge præcisionssprøjtning? Jamen, jeg tror, det bliver et krav fremadrettet. Om man skal håbe det eller ikke håbe det, men jeg kunne frygte, det bliver et krav. Og det kan være et krav for at få arbejdet og få lov til at køre. Og så det næste parameter kan blive, at strukturudviklingen den ordner resten for os. Bliver det noget, som landmanden selv investerer i, eller bliver det noget, han får maskinstationen til at klare for sig? Jeg tror, det bliver en kombination af begge dele. Altså i kraft af strukturudviklingen går så stærkt, at det bliver et både og. Hvad skal man kunne som landmand for at bruge den slags teknologier? Jamen jeg tror, at man skal være IT-interesseret, og det er den næste generation, de er nok mere interesseret i, end jeg er personligt. Men altså, vi prøver at følge med.